Velkommen til Home Fitness. Her på siden finder du de mest effektive træningsøvelser, jeg kan komme i tanke om. Home Fitness er velegnet for dig, der har en travl hverdag og kun har kort tid at træne i. Men også for dig, der ønsker en energisk og motiverende træningsmakker, nemlig mig. Der er træningsvideoer til lige præcis den del af kroppen, du ønsker at træne. Hver video varer cirka 10 minutter. Hvis du ikke har tid til at tage det samlede program, kan du netop vælge den træningsvideo, der passer til din dags træning. Daglig motion er vejen frem for et sundt og stærkt liv. Det gør dig sundere både fysisk og mentalt. Ved fysisk aktivitet udskiller du serotonin, dopamin og endorfiner, som er kroppens egne lykkepiller. Det medvirker til, at du bliver glad, energisk og føler et større overskud i hverdagen. Husk på, at motion er et valg for livet. Drop undskyldningerne og kom i gang. Det er aldrig for sent. Her på siden finder du inspiration til sunde og lækre opskrifter. Ønsker du at holde dig sund og slank hele livet, så husk, at en fornuftig, sund og varieret kost er vejen frem. Du behøver ikke lægge hele din livsstil om, men blot justere nogle få ting for at se og mærke ændringerne. Spis grønt til hvert et måltid, og forsøg altid at sammensætte grøntsagerne i 4 forskellige farver, således at du får dækket dit behov. Har du tendens til sodavand og hvidt brød, så drop det. Har du tendens til altid at spise 2 portioner til aftensmad, så drop det og spis i stedet en enkelt portion. Du kan sagtens nyde livet og spise et stykke chokolade ny og næ, hvis blot du spiser andre måltider med sund fornuft. Husk på, at jeg er her for at hjælpe dig og motivere dig, så brug mig. Held og lykke.